Så klapsalve. Og så den der ned derfra, så den der ned derfra, så den der derfra, der til. Godmorgen, godmorgen og velkommen til. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbasse, hvilket er min YouTube-kanal. Velkommen til. Velkommen til. Jeg vil bare sige, at det er det er tirsdag for mig, onsdag for dig. Husk nu, lille kone aften. Husk det nu. Hvis du har sådan en, tag dit ansvar, eller løb skrig noget der. Der er de to valgmuligheder. Jeg tror faktisk tit, det er mændene, der bliver forsømt. Undskyld, jeg siger det, men det tror jeg sgu, det er. Det er jo sådan set det, vi altid hører, når man kommer ind i et parforhold. Op til parforhold, selv stand-up-jokers, komikere siger det. Når du kommer ind i et parforhold, så bliver det så er alt frækt, og alt er møgbeskidt, og alt er ditten, og alt er datten. Og inden man har set sig om, hvad så? Jo. Så er man ved at blive gift, og alt det sjove er blevet prøvet af. Så er der dagligt trumme rum, og så er der også børn på sat på jorden. Og det i sig selv er jo lidt noget pøls, fordi det er det, der tager glæden fra kvinden, tror jeg. Det er, når hun først har fået de der forbistrede børn, der, så skal der satme ikke flere børn til, og hun har ikke brug for at øve sig mere på at lave børn. Nu har hun sin hobby. Nu skal du have fundet din hobby, for nu behøver jeg ikke at spænde det. Jo, det skal I faktisk, fordi hun styrer din kalender samtidig. Så. Jeg skal ikke ud på kvinder her, det er slet ikke det, jeg siger. Jeg siger bare, at det er sgu lidt synd for nogle mænd. De vil altså enormt gerne stadigvæk nyde deres kone, nyde deres kæreste, nyde deres partner. Nyde det der med at være intim, og det der med at være tæt på hinanden. Det er altså mænd, der stadigvæk gerne vil. Det er derfor, de har valgt dig, det er, fordi de elsker dig, det er, fordi de er vilde med dig, det er, fordi at du er sindsoprivende, fantastisk dejlig, og du er den eneste for dem. Men forsømmer du dem, så bliver de kære, og så er det slet ikke sjovt at være i et parforhold. Så er der faktisk ingen, der har lyst til at være der. Måske en. Det er haren. Nej, det er kaninen. Marsvinen. Hamsteren. Fisken. Alle kæledyrene, fordi de får kærlighed. Der er bare nogen, der bliver forsømt. Så skal vi ikke lige blive enige om, at lille kone aften, det er noget, vi alle sammen opretholder og gør noget for at tage vores del i det, og så igen på lørdag. Så er du ikke, du har ikke givet for meget, men du har fandme givet for lidt. Altså, hvis man tænker på mig, I knullet i jeres frisk, nyforelskede ungdom. Der knuller de jo fandme til øjnene, de er ved at poppe ud af hovederne på jer. Og der har I ikke sat børn til verden, så det vil sige så. Man kan sagtens øve sig, selvom man og faktisk så tror jeg, det giver noget kærlighed. Det giver også nogle det udløser de der endorfiner og alt det der pjat, der vi alle sammen har brug for. Men gnisten i forhold er man stadigvæk nødt til at arbejde for, fordi den kommer sgu ikke af sig selv, har jeg fået at vide. Og det er rimelig godt, der er rimelig godt bevis på det, at det ikke er. Det er sandt, at det er sandt, at ting kommer ikke af sig selv. Nå, bortset fra det lille kone aften, så er det også for dig, så er det tirsdag for mig. Så nu har jeg sagt, at I skal tage os tørn. Gør noget for... Hold da, dagslagsbil. Det smed han lige langlys på, hva'? Blinde folk hele vejen op ad gaden. Stue, skrummel. Samme banditrode. Han skulle skamme sig sgu. Jeg har stået op og har været i bad og fået... Dog ikke barberet mig. Det gjorde jeg i går. Ja, der er sparetider på barbermaskinen. Ja. Yeah. Jeg tror, det er okay. Og den anden kulør, det er en turkis. Så kan du godt se, så er der lidt... Nej, det er måske ikke. Så er det jo spild af min tid og din tid. Det beklager jeg mange gange. Men jeg er ude i bussen. Den er 51. Jeg skulle have haft 3 skolebørn i dag, så er der en af dem, der er blevet syg og meldt pas. Mit første skolebarnsbanger springer over i dag. Ja, det var twals. Det var twals. Der er ikke så meget at sige, Jan. Jeg sidder her og kukkelurer, og jeg skal videre. Skal ud og tjøre. Jeg ønsker dig en rigtig god dag, og håber, du får en god dag, og håber, du har haft en god dag, og håber, du sov godt, og håber, du et eller andet, altså, har haft en god dag, hvis du ser den her først på aftenen, hvis du ser den en gang næste morgen. Så er det for sent med alle de der lille konerod der. Så, men mindre du tager den stærkt op igen næste onsdag, eller at du så gør din sag for sagen på lørdag, da. Skal vi ikke bare se at komme ud over... vejkanten, hvad hedder sådan noget? Jeg vil gerne have fundet et andet end stepperne. Det kan ikke passe, at der ikke er andre udtryk end stepperne. Lad os komme ud over grusvejen, lad os komme ud over asfaltvejen. Det lyder bare ondt, så asfaltvejen. Lad os komme ud over kantstenen. Ja, det giver god mening, når jeg holder her.
Men når jeg nu er på vejen, ikke, så man kan godt tillade sig at sige stepperne, fordi det er jo stort areal, stort område. Ikke? Lad os komme ud over stepperne. Ikke? Lad os komme ud over landkortet. Kan jeg huske det? Jeg kan huske den der med, at vi sagde, det klør i landkortet. Eller jeg kløede mig lidt i landkortet over hans bemærkning. Det gav ikke mening overhovedet. Landkort. Skriv ordet landkort. Så du lige, hvad jeg gjorde der? Så du lige, hvad jeg gjorde der? Jeg lavede det lige til et diktat. Det synes jeg var da meget. Nej, det var ikke sjovt. Okay, sorry. Jamen, der er altid nogen, der skal være sure. Det er også, der er nogle morgenmennesker, der ikke er morgenmennesker. De skulle aldrig have været op så tidligt. Men det er, fordi der er alt for få jobs til dem, der er aftenglade og morgensure. Det ved jeg sgu ikke. Jeg kommer ikke så meget ud. Jeg skal lade være med blande mig. Jeg ved ingenting. Jeg har bare... Jeg vil sige én ting. Jeg sov godt. Jeg har ikke sovet så godt, som jeg gerne ville, men jeg sov godt. Og det er altså, det er alligevel lidt mere end ingenting. Ja. Det er noget godt for noget, og ikke skidt for noget andet. Har jeg siddet her og sagt ingenting i 9 minutter, så tror jeg, vi lukker den her. Yes. Vi ses, når børnene lige er sat af igen. Jeg har sat mine 2 skoleelever op og afleveret mine 2 skoleelever. Åh, tak for kaffe, mand. Der sidder jeg lidt og tænker på. Normalt så plejer drengen ikke at rigtig snakke. Han plejer at fortælle nogle små ting, når han har oplevet noget. Men han fortalte fra at samle op til at sætte ham af omkring hans ferie og hans uge 42. Han havde uge 41, uge 42, hvor han holdt fri. De var i Tyrkiet, og så skal jeg altså love for, at han bare snakket fra at samle ham op til at sætte ham af. Alt det, han oplevede, alt det, han gerne vil dele og så videre, det var sådan helt imponerende faktisk. Jeg blev sådan helt glad og varm indeni. Det er noget af det, jeg godt kan lide ved at være buschauffør, det er... Børnene kommer og fortæller mig noget. Børnene kommer og deler ting med mig. Børnene snakker med mig. Kommunikerer med mig. Fortæller noget fra deres, som de synes er vigtigt for dem at fortælle mig. Og jeg er berettiget til at vide. Fordi i princippet kunne de jo bare forholde sig til at fortælle til skolen og intet andet. Altså, og det er jo slet ikke det, de gør. De er jo så søde at fortælle mig en delens masse ting. Og det synes jeg er bare helt fantastisk. Jeg synes, jeg er mega fedt sådan noget. At de finder mig vigtig nok til at fortælle mig det, det synes jeg bare er mega fedt. Det er så ikke alle børnene, der gør det. Nu sagde han så også, at hans forældre prøver lige at tage ham af ADHD-medicinen for at se, om den virker. Jeg ved ikke, hvornår de har pillet ham af det, men så meget har den dreng ikke snakket før. Så jeg er spændt på at se, hvordan hans kommende dage de bliver, om han vil snakke lige så meget. Eller om det udelukkende var i dag, og han så plejer normalt at have headset på og sidde og nørde med et eller andet på mobilen. Det plejer han at gøre. Men igen, plejer kan godt dø en gang imellem, det ved vi jo godt. Dør især om torsdagen. Især om torsdagen, så dør han rigtig meget, han plejer der. Angående fartpilot, der har jeg faktisk lige tippet fif, jeg fik i uge 42. Tip! Angående fartpilot. Sætter du en ny kilometer i timen hver eneste gang, så accelererer den hurtigt op til det. Bruger du gentager knappen, den der sætter den tilbage til der, hvor du var sidst, så accelererer den langsommere og knap så aggressivt. Den der, så trykker jeg den ned der, så bliver det cancel. Trykker den op der, så gentager den hastighed, jeg havde før. Og min gentagende hastighed, den hedder 84. Bruger jeg plus og kører op til det ønskede tal, så accelererer den helt åndssvagt. Kender I det der med, at man gerne vil vise en pointe, men det lykkes ikke, fordi at maskineriet gider ikke gøre, som du ønsker eller gerne vil hente frem til i din pointe? Nå, vi ses over ved tanken, når der skal tankes. Tankstationen, tankstandard. Blipping and things kører i baggrunden. Okay, du må ikke larme sådan. Okay, så prøv lige at være med det. Tjek det ud, mand. Det er faktisk første gang, jeg synes, at jeg selv kan huske, at jeg har været så langt ned. Det er det så ikke helt, fordi jeg var dengang, du havde tanket 6 liter. Det er jo nærmest pinligt, men vi behøver ikke sige til nogen. Det er næsten det dobbelte. 12 liter og 52 centimilliliter eller andet. Ja, pis ligeglad. Hvis du går og undrer dig over, hvorfor min krav, den ligger sådan her, ikke også? Kan du se det? Det er et modersmærke af en eller anden art, som ikke vil hele. Og min skjorte, den går og krasser i det. Min halskæde går og krasser i det. Når jeg går i bad, så krasser jeg selv i det. Det går skide godt. Det går faktisk ikke særlig godt. Det går faktisk lidt lort. 12,5 liter.
Fedt. Så var der en ting mere, jeg vil sige til jer. Hvorfor kan jeg ikke huske det? Jo, jeg synes fandme godt nok, der var mørkt her til morgen. Altså, der var ikke bare mørkt, der var meget mørkt. Så man undrede sig over, hvorfor det egentlig var så mørkt. Jeg ved ikke, om I kender det, men nogle gange så er det bare mørkere end mørkt. Lidt ligesom den der farve der. Der er ikke bare sort. Den er sortere end sort. Den er så sort, at den opsluger lys. Så sort er den farve. Det synes jeg er vildt, at man har opfundet så sort en farve. Det er fuldstændig. Hvordan fanden gør man det? Hvordan laver man noget sortere end sort? Jeg har farven sort. Ved at tilføje grøn, så gør den bare mere sort. Det giver ingen mening. Jeg ved ikke, hvad de tilføjer. Men jeg ved bare, at sort den er opfundet. Nå, jeg kører hjem, og så snakkes vi lige ved, når der skal køres det næste. Forresten, bare lige for at sige. I går kørte jeg jo herover tanket, kørte hjem, kørte til Suldrup. Yes, Brian her. Jeg går på værkstedet, og så ses vi senere. Jeg var på værkstedet. Jeg fik en bossmand her, og jeg stak snuden ind i bussen og kiggede sig lidt omkring, og jeg sagde, at jeg manglede pære og ditten og datten og alt muligt. Og så fik jeg fikset det, han synes. Så var han gerne lige haft, at jeg vaskede den også. Men mens jeg gik der og skiftede pære, så kom der en tur ind, der hed Hobro Farsø. Så jeg er på vej til Hobro lige nu. For at hente en mand, der skal til Farsø. Og det er altid rart at være i god tid, fordi så har man lidt mere at give af. Og den siger godt nok 19 minutter, men nu kører vi jo pænt. Så jeg er den, der er rejst ned til Hobro, så ses vi senere. Højst sandsynligt er jeg sat over i Farsø. Jeg kunne forstå på Yberfyrsten, fordi han var lige inde og læse ting og sager af herinde. Og der sagde han, at hvad fanden var det, han sagde? Han sagde, at du bliver lige holdende 7 minutter mere, så er du nemlig fuld køretid igen. Bing, så er der også tjek på det. Ja, så hoppede han ind i bussen og aflæste tachografen og sådan noget. Der blev lige lavet en dels masse derovre. Blev kaldt på værkstedet for det. Men det var bare fordi, at bossmanden, han højst sandsynligt lige ved understrege. Det er ham, der bestemmer. Jamen, jeg ved det ikke. Jeg har manglet en pære et stykke tid, og det er en bremslyspære. Han ville gerne have haft det. Jeg sikkert havde rengjort bussen. Han skulle sikkert have haft det. Jeg havde støvsuget og vasket bussen og vasket den udenpå og alt sådan noget. Fordi nu bliver jeg lige kaldt derover, men han sagde, lad os se, hvad du ellers mangler. Og så tænkte jeg, hvad mangler jeg? Jeg mangler da ikke noget. Det gør jeg nok. Jeg ved det ikke. Jeg ved ingenting. Jeg har bare. Og nu er jeg på vej til Hobro. Stille og roligt. Lav hastighed, du ved. Hastværk er lastværk. Yeah. Så vi ses, når jeg har sat af over i Farsø, så må vi se, hvad der sker derefter. Yberfyrsten sagde, jo, det han sagde, det var, at der var lagt pause ind. Jeg får nok også en lokal tur hjemme med mig selv. Må vi jo se, om det kan noget. Om jeg kan finde ud af, eller om jeg bare er helt fortabt. Jeg fik kørt manden til Farsø sygehus, og det gik sgu egentlig meget bedre, end jeg havde regnet med. Jeg var bange for, at jeg skulle døje alt muligt. Nej, da jeg kommer ned til hans vej, så kan jeg se, at der sidder en eller anden i en kørerullestol længere hen ad gaden. Så tænker jeg, det var satans. Så jeg bakker direkte over og samler han op, og han vil ikke engang sidde i kørestolen. Så det er ind med stolen på med få snore, og så ham i et sæde, og så krykker, og så op til Farsø sygehus. Det gik langt bedre, end hvad jeg gik og frygtede. Og det er typisk mig. Jeg maler altid fanden på væggen. Jeg ved ikke hvorfor. Lad være med at spørge mig, hvorfor. Jeg ved ikke, hvorfor, men sådan gør jeg det bare. Jeg er så kommet til en kunde, jeg skal hente her 10.45, og klokken er 10.32, så der er stadigvæk lige nogle minutter endnu. Vi lader hende lige lade være med at dø af chok og skræk og alt muligt. Og hun har en egenbetaling på... Det er faktisk hende derovre. Nå, det var satans. Og jeg har bakket herovre. Nå, det går nok. Så trykker jeg bare en ny tur. Så ser vi lige, hvad der sker. Jeg skal sgu da rigtig ud og køre i dag. Det var da forfærdeligt. Nå, det var satans. Sådan er livet. Det var da virkelig. Det var da imponerende. Sæt en af, samle en op. Og nu skal jeg så samle en mere op, og så skal jeg sætte en af. Og så skal jeg nok sætte næste af også, hvis der ikke kommer en opsamling mere. Det var da utroligt. Der er lige nogle nutter til, at jeg skal gå ind og hente hende. Men jeg kan se, hun har allerede åbnet døren, så den der er faktisk... hun er tilgængelig. Men så kommer jeg for meget foran der. Jamen, så igen. Den skal hentes 11.09. Man er lovet til 11.00. Og den næste, den er lovet til 11.30. Man bliver hentet 11.17. Så jeg skal nok passe på med at komme for meget foran. Men der er lige lidt opsamling og lidt aflevering, så det er ikke sikkert, at vi ses, før jeg faktisk holder derhjemme, tror jeg. Fordi at, jeg har en kunde i køretøjet, når jeg samler den, afleverer den næste. Så der er lige lidt forskelligt der, når det går, når jeg er mega træls af erhvervset. Vi ses senere. Og jeg har gjort det, der står her på listen. Nå, jeg får vist rimelig meget at se til, hvis jeg ikke tager helt fejl, fordi at, jeg får først min pause nu her, og 11.40 ifølge den her, og jeg er på vej hjem nu her, og klokken er 11.09, så den er lort. Det vil sige, at i forhold til redigering, så er den er lort, fordi det er jo ikke noget lort som sådan ellers. Det er sgu bare sjovt nok, for jeg plejer aldrig at have noget kørsel på det her tidspunkt af dagen, så det undrer mig
fanden galt med godt nok mig, at jeg lige blev trukket ud til det her. Så jeg er på vej hjem, og så vil jeg hjem og se, om jeg kan i hvert fald nå at overføre det. Det er ikke sikkert, at jeg når at redigere en skid, men man kan i hvert fald begynde på det. Efter pausen, så må vi se, hvad der så sker der. Når pausen den så er overstået, så ved jeg, jeg har ingen idé om, hvad der ligger efterfølgende. Yberfyrsten har jo bare hen og sige til mig, at din pause den ligger sådan og sådan, og den kommer først til at ligge på den anden side af 12 og noget. Åh, oh, okay, siger jeg så. Og når han siger sådan noget, så tænker jeg straks, at der ligger noget ekstra kørsel efterfølgende på den anden side af min pause. Og jeg ved ikke, hvad det skulle være, men det kan jo være, at, det kan være, at han har noget privat rejse til mig, ligesom i går. Det plejer han jo som regel at have, at jeg kører nogle børn tirsdag og onsdag over for arten. Så jeg vil køre hjem, få noget at spise, og så vil jeg lufte min hund, og så vil jeg satanede bare lufte min hund. Det er Bordal. Vi ses senere. Jeg har fået opgaven af Yberfyrsten at tage vare på artenbørnene igen i dag. Så jeg er på vej over for at hente artenbørn. Efter artenbørn, så er de mine skolebørn. 2 styks. Og så er det hjem og redigere. Jeg to klip bagefter. Normalt så plejer vi op til dato. Altså, jeg plejer at være med nu. Over hen 18 børn, og så er det IS problem bare lige. Det man siger, at jeg ved sgu ikke en skid, man. Altså, jeg plejer bare at sige, jeg har bare. Og så røg fingeren lige snudskaftet. Hvad fanden var det for noget? Ha, hvad så støjer, man. Vi ses senere, når vi skal køre skolebørn. Jeg har fået kørt 18 skolebørn. Det gik sgu meget godt. Jeg fandt ud af, at en af børnene havde en veninde med, som var YouTuber, havde 300 abonnenter. Det er fandme vildt. Og jeg er ikke klar over, hvad hendes indhold er. Hun vil ikke fortælle sin kanal eller noget som helst overhovedet. Så det holdt hun rimelig hemmeligt. Men igen, man skal også, og hun sagde nemlig også, at hun vil ikke have en eller anden ind, som sad her i bussen, fordi at hun gad ikke, at han skulle komme ind og blære sig eller gøre sig sejre eller et eller andet i den stil. Så det var sådan lidt tilbageholdenhed med information. Og det forstår man sgu et eller andet sted godt. Især når man ved, hvordan folk de kan være over for hinanden. Og hvis de bare vil drille i den virkelige verden, hvorfor vil de så ikke drille og mobbe online? Det er heller ikke sikkert, at man har ret i det, man siger, men sandsynligheden er jo nok rimelig stor. Jeg siger ikke, det er rigtigt, men den er nok rimelig stor. Især hvis man ikke kan opføre sig ordentligt i den virkelige verden. For der skal man stå ansigt til ansigt med folk. Og når man lige pludselig ikke skal stå ansigt til ansigt med folk. Ja, hvad så? Jeg vil bare sige, at jeg holder op på Skørping Skole og klar til at hente mine skolebørn. Så er I klar over det? Og hvis I ikke er klar over det, så ved I det i hvert fald nu. Vi ses, når jeg har afleveret skolebørnene. Okay, sipperøv. Sipperøv i dag. Er det sippetørnt op, røv? Baby, don't worry about a ding, 'cause every little ding gonna be alright, ding. Jeg har kørt mine skolebørn hele 2 styk. I morges var det den ene, der snakkede, og her på vejen hjem, så var det den anden, der snakkede. Han er lidt et snakkesjotold, ham. Det må jeg altså altid stå. Han har forsøgt at kommunikere lige fra dag 1 af, og han valgte at sætte sig allerbærst i bussen. Så regn på ruden, og blæst, og larm, og grus, og sådan noget, så kan jeg ikke høre ham. Og så samtidig så siger han, jeg forsøger at snakke med. Ja, det ved jeg godt, du forsøger at snakke med mig. Jeg kan ikke holde ind til siden bare for at snakke med dig jo. Vi vil alle sammen meget gerne hjem og holde fri, og holde fyraften og alt sådan noget. Men skolebørnene har kørt. Min dag er ved at være omme. Jeg skal ind og redigere. Yeah. Så det vil jeg faktisk gøre. Jeg tror, der er en moral med dagen i dag, men jeg er ikke sikker. Jeg ved sgu ikke. Og hvis der er det, så ved jeg ikke, hvad den skulle lyve på. Vær god mod andre. Nej, behandle andre, som du selv vil behandles. Nej, det er sgu nok ikke den. Jo, faktisk. Hvis vi ser på lille kone aften, ikke? Hvis vi nu tænker på den. Hvis du er kone, så behandler du din mand, som du gerne selv vil behandles. Og hvis du er mand, så behandler du din kone, som du gerne selv vil behandles. Vi taler ikke samme sprog. Vi taler ikke samme kærlighedssprog. Nogle er mere til fysik, og andre er mere til kærlighed i nærvær. Jo, fysik. Fysisk. Ikke fysik. Jo, hedder det ikke det? Kropsvær.
kontakt, berøring og den slags. Og så er der nogen, de er måske mere til bare til snaksalige, verbale ord og sådan noget. Og så er der måske nogen, de er måske mere sådan, jeg vil gerne vise min henrygthed ved at låne dig det, jeg har, eller forære dig det, jeg har, eller give dig noget af det, jeg har. Eller. Så er der nogen, der er til gaver, og der er nogen, der er til at putte deres kærlighed i det, som du putter i munden. Det er der også nogen, der gør i. Så jo, jeg tror faktisk, moralen for i dag vil være, behandle dig selv, som du vil behandles af andre. Nej, for helvede. Det er egoisten, der siger sådan. Det er mig, der er egoisten. Behandle andre, som du gerne selv vil behandles. Lige præcis. Det var der, den var. Det var den, vi skulle have fat i. Det var moralen. Det var moralen for i dag. Tusind tak, fordi du kiggede herind på kanalen. Tusind tak, fordi du kiggede herind til mig, ind på den danske brumbasse. Jeg er sgu skide taknemmelig over det. Tusind tak skal du have. Hvis du har noget, du gerne vil af med, eller hvis du har et emne, hvis du har et eller andet, du gerne vil have drøftet, hvis du gerne vil have et eller andet, whatever det nu må være, have mit syn på det. Have en eller anden, du har en tanke, du har en idé, du synes, at den kunne du sgu egentlig godt tænke dig at høre fra en anden en af, hvad den tanke omkring den ting må være. Og det kan være hvad som helst. Det kan sgu godt være, at jeg ikke ved en skid om det. Det kan også være, at jeg kommer til at vide noget om det. Det kan også være, at jeg graver ned i det, undersøger det nærmere og finder ud af noget omkring det. Men hvis du ikke har det, så er det sgu lige meget. Men jeg kan se, at der er nogen, der har været så sød at skrive på den video, hvor jeg spurgte, om jeg var den eneste, der gik og tænkte på folk fra gamle dage. Og der kan jeg se, at der er et par stykker, der har været så søde at smide en besked. Og tusind tak for dem. Jeg skal nok få dem besvaret. Jeg skal bare lige have den røgnet ud. Tusind tak for det. Mit navn var Brian. Det her, det var den danske brumbasse. Min kanal. Det skal være forkert. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her, det var den danske brumbasse. Kan du holde den flyvende? Til vi ses igen. Moin.